Dave, jeg vil gerne bevise Pythagoras' sætning ved hjælp af kvadratsætningen, som er a plus b i anden. Og for at finde arealet af det hele, så siger du a plus b i anden. Og så har du kvadratet af det hele, når du gør det. Og hvis du så vil finde firkanten herindens areal, så siger du c gange c. Og hvis du så vil finde arealet af de her trekanter, så siger du højden gange grundlinjen gange en halv. Og så siger du lige gange 4, og så har du arealet af trekanterne. Ved at bevise Pythagoras i sætning, bruger vi ligningen a plus b i anden lige med c i anden plus a gange b gange 2. Og 2 det får vi, fordi 0,5 gange 4 de kan 2. Ja, hvad gør det? Så ganger vi i parentesen, så den kommer til at hedde 2 gange a. Det er så 2a, og 2 gange b, det er 2b. Og så skal du plus de 2 gange med 2. Og det vil så sige, at der kommer til at stå 2ab. På den anden side, så kommer der til at stå lige med c anden plus 2ab. Og så fordi, at der er en af de her 2ab på hver sin side, så kan vi godt strege dem, og så vil der ende med at stå 2 plus a anden plus b anden er lige med c anden. Ur. Fint hver dag.